Du kan gå rundt og dokumentere det hele. Det her, det er Tomasins trommesæt. Det trommesæt, han kalder The Latin Lover. Den måde, han har stillet det andet på, det at se. Nej, den her, det er The Kling Dingling. And The Pingalong Dong. Og hi-hat, næste år, der er over på se. Det er hans hi-hat. Oh, I like it very much. It's beautiful hi-hat. Med hi-hatten, der kan han... Det er simpelthen nerven i jazz. Det er hi-hatten. Det er der, hvor det hele det sker. Det er mega spændende. Nu skal vi se, hvad er det, Steffen, han laver herude. Det er mega fedt. Vil du ikke sige det, Steffen? Hi-hatten, det er der, hvor det hele det sker. Det er mega fedt. Er det det hele? Ja. Også i Metallica. Der er ikke mange ledninger, der styrer mig. Ja, sgu da. Det er et nummer, der handler om John Scofield. Skæv. Altså, skæv. Vi kender ikke Scofield. Jeg ved ikke, hvad verden er blevet til. Det er så ham, der skal sidde herinde. Han skal have det her rum. Hvad fanden har du gang i derude? Kan du ikke se? Kan du ikke se, mens? Fuck for helvede! Hvad fanden skal jeg sige for at få dig til at fatte? Du er så dum! Pis! Jeg var sådan, at det er lidt blevet sur. Pis! Hold kæft, jeg har ikke ned ad en pisse. Er politiet? Ja, kraftedeme. Så kom der en... De andre her...
Martin, hvad er der galt med ham? Hvad fanden var det? Hvad fanden var det, min bror?